Et flertal udenom borgmesteren i Randers Kommune, altså Socialdemokraten Torben Hansen, ønsker nu en uvildig undersøgelse af Nordic Waste-sagen og af kommunens håndtering. Det fremgår af et forslag, der ifølge TV2 Østjylland er blevet sendt til byrådets medlemmer. Bag forslaget står Venstre, De Konservative, Dansk Folkeparti, SF og flere lokallister og løsgængere, der tilsammen har 16 ud af byrådets 31 sæder. Ifølge forslaget skal undersøgelsen stille skarpt på kommunens håndtering af Nordic Waste, og hvorvidt tilsyn, miljøgodkendelser med mere er gennemført efter gældende ret, og om der er indikation på, at der er taget usaglige hensyn. I januar mente et flertal med borgmesteren i spidsen, at man burde udskyde en sådan undersøgelse ind, til der kom flere oplysninger i sagen. Men nu er flertallet altså tippet. Der er kommet nye oplysninger frem og miljørapporter om Nordic Waste, og derfor har Venstre ændret holdning. Nu vil partiet gerne have en uvildig undersøgelse af sagen. Det, der har ændret sig, det er, at vi fra det sidste byrådsmøde indtil nu er blevet klogere. Det, vi også sagde på byrådsmødet, da vi stemte det forslag ned, der var på det tidspunkt, at vi gerne vil blive lidt klogere omkring, hvordan kan man sige, sagen udvikler sig. Og den udvikling, der har været på sagen siden forrige byrådsmøde, det gør, at nu synes vi, at det er tid til at få lavet en konkret og god undersøgelse af alle roller i det her, som du nævner. Borgmesteren, men selvfølgelig også forvaltningen og direktionen, og til sidst slut også selvfølgelig byrådet, fordi vi har måske alle sammen en eller anden form for, kan man sige, ansvar i det her, så alle skal undersøges i forhold til Nordic Waste. Men du siger, at noget har ændret sig fra forrige byrådsmøde til nu. Hvad er det helt konkret for oplysninger, I har fået, som gør, at du har ombestemt dig? Jamen eksempelvis, at man på bagkant har lavet de her miljørapporter, som der har været 17 af, der har været 17 tilsyn, og man laver så miljørapporterne på bagkant senere. Så jeg synes, der er et eller andet, der skal undersøges her, så derfor er vi blevet klogere eksempelvis på det. Men kommunen har jo allerede bestilt og fået lavet sammen med Codex-advokater en undersøgelse af forløbet, der frikendte kommunen og sagde, at ansvaret lå hos Nordic Waste. I lyset af hvad du ved nu, hvad mener du så om den undersøgelse? Jamen jeg synes, at den undersøgelse, der blev byrådet ikke draget ind i, hvad det var, der skulle undersøges, og hvordan det skulle undersøges. Og det er det, vi gerne vil med det her forslag, vi nu har lagt frem. Så byrådet er med til at bestemme, hvad der skal undersøges, og hvordan den skal foregå selve undersøgelsen. Forældre fra Borup Skole i Køge